Så får vi lige Isabella og Freja med på egen film. Og nu kan I lige få lov at se Isabella og Freja. Husk at like alle mine film ude på min YouTube med mine to søde kaniner, Isabella og Freja. Helt op på 8.000 like eller 9.000 like, når det er I får tid til det. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det. Så nu ved I også det, at jeg vil blive rigtig glad for, hvis I liker mig helt op på 8.000 eller 9.000 like. Velkommen til de sene nyheder på et aften, hvor Norge har meddelt, at de nu skærper grænsekontrollen, og Sverige har tænkt sig at stramme asylreglerne, alt sammen i et forsøg på at bremse strømmen af flygtninge og migranter. Der er i dag manet til besindighed, og det sker efter et russisk kampfly i morges angiveligt krænkede Tyrkiets luftrum, så valgte tyrkerne at skyde det russiske fly ned. Og så har vi også historien om, at der blandt forud for folkeafstemningen den 3. december, vi har været til debatmøde på en højskole og skal høre om det her. Hvorfor vi så bedre og Freja med hende? Norge fra torsdag morgen indfører grænsekontrol både ved færgeterminaler og ved landegrænsen. Sådan der. Nu får vi to kaniner med Isabella og Freja, som slapper af. Den Sverige tidligere i dag meddelte, at de både skærper kontrollen ved de svenske grænser, samtidig med at begrænse antallet af flygtninge og migranter. Til det yderste. Det her er en uholdbar situation.